Kun med Mars. Det er også en helt beskidt klon, ikke? Who is that? Det er endnu en af de jætter, der er undslaget på Pau, han står det forkert sted. Han skulle stå over ved sofa. Ja. Rimelig gode billeder. Hvad? Jeg har fået nogle rimelig gode billeder. Jeg er stået til at være vældig enige om at have godt plads i det. Det er vi har det samme. Hende der med det røde på, den har den der billede. Det er mega.